Velkommen her til hjertet af Europa. Vi befinder os her i midten af det, man kalder det europæiske kvarter i Bruxelles. Vi bor herinde i bygningen, og vi er Danmarks største repræsentation i udlandet. Vi er i alt normalt 80 personer. Under et formandskab er vi cirka det dobbelte. Det store flertal af medarbejdere kommer fra andre ministerier end Udenrigsministeriet. Og derfor så er vores opgave også lidt anderledes end en ambassades. Det er ikke os, der udsteder pas. Det er ikke os, der taler med de belgiske myndigheder. Vores opgave det er at varetage danske synspunkter i forhold til EU, i rådet, i forhold til kommissionen, i forhold til parlamentet. Det her det er mit kontor. Der sidder jeg i virkeligheden ikke ret meget af tiden. Men når jeg sidder her, så sidder jeg oftere ved det her bord, end jeg sidder over ved mit skrivebord. Og det gør jeg, fordi vi her omkring bordet kan mødes og kan tale om sagerne og om, hvordan vi bedst muligt varetager de danske interesser. Hvis vi kigger rundt, så kan vi starte med at kigge herover. Der ligger Berlaymont-bygningen, som er den mest kendte bygning. Det er den bygning, man ofte ser på billeder, og det er kommissionens bygning. Kommissionsbygningen rummer alle kommissærerne. Det er der, hvor der sidder en kommissær fra hvert land. Og kommissærerne, jamen, det er dem, der i fællesskab bliver enige om, hvilket forslag det er, der skal fremsættes. Vores opgave, det er så at selvfølgelig snakke med kommissionen hele tiden og sikre, at vores synspunkter også kan blive varetaget i kommissionens forslag. Hvis vi kigger herover, så kan vi se en byggeplads. Lige på den anden side af den byggeplads befinder Europaparlamentet sig. Europaparlamentet er jo den ene af de to grene af lovgivningsmagten, som skal sige ja for, at et lovforslag fra kommissionen bliver til lov. Vi står nu foran parlamentets bygning, og som man kan se her bag mig, jamen så er der et flag for hvert af landene. Der er også et dansk flag, og det er fordi, der i Europaparlamentet sidder parlamentarikere fra alle landene. Parlamentet er en vigtig del af lovgivningsprocessen i EU, og derfor har vi selvfølgelig en interesse i også at tale med dem i Europaparlamentet, sådan at vi også på den måde kan være med til at skabe størst muligt gennemslag for de danske synspunkter. Den anden del af lovgivningsmagten, det er rådet, som vi har herovre. Og rådet, det er det sted, vi bruger en meget stor del af vores ressourcer, fordi det er der, vi går til møder. Vi mødes på forskellige niveauer. Vi mødes på niveau af arbejdsgrupper, det vil sige eksperter, enten fra EU-repræsentationen eller fra medlemslandene. Vi mødes på ambassadørniveau, og vi mødes på ministerniveau. Med jævne mellemrum er der også møder mellem stats- og regeringscheferne. I alle tilfælde så er målet at nå til enighed. Vi er nu gået ind i rådsbygningen og står i et af rådsmødelokalerne. Det er her, vi holder møder med de andre medlemslande. I den ene ende, jamen, der har vi formandskabet. Det er der, hvor der står president. Hvis man kigger helt ned i den anden ende af lokalet, så sidder kommissionen dernede. Det er fordi, det er kommissionen, der fremsætter forslagene. Og så sidder alle landene, alle 27, rundt omkring bordet. Der står der for eksempel Danmark. Når man sidder her, jamen, så er det vigtigste våben, det er mikrofonen. Over mikrofonen, jamen, der trækker man igennem, hvis man har argumenterne i orden. Så en væsentlig del af vores arbejde, det består i at sikre, at de synspunkter, vi kommer med, er velfunderede. Og når de er det, så kan man se det ved, at de danske synspunkter, som er defineret hjemmefra af regering og folketing, at det er dem, der kommer ned i teksterne. Når man holder fri, så er der rig mulighed for også at komme ud i naturen. Der er også rig mulighed for at komme ud og møde belgierne. Og belgierne er faktisk et ganske behageligt og afslappet folkefærd, som vi som danskere går ganske godt i spænd med. Og så er de til med også gode til at lave mad. Det sidste det betyder, at der er en del af dem, der arbejder på repræsentationen, der er lidt større, når de kommer herfra, end når de kommer hertil.